Hey folkens, i dag skal vi smage på noget forskelligt slik for Paris af. Sådan. Så vi starter med den lille. Ja, den lille. Den her. Der står et S på der. 3, 2, 1 nu. Jeg synes ikke, den er sur. Okay, nu kommer det. Og så slutter det. Og så er det den her nu. Ja, jeg har bare en orange i. 3, 2, 1 nu. Det er tyggegummi. Mit smager appelsin. Min smager bare tyggegummi. Meget lidt citron. Har du ikke noget, vi skal stykke? Har du det? Yay! Ja. Det smager faktisk meget godt. Sådan. Og så den sidste. Mine både. Jeg ved, hvad det er for noget. Den er sur. Den er sur. Altså, sådan en vil jeg gerne have igen. Den er faktisk meget god. Først smagen af pap. Det var mit slik. Ikke længere. Nå. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. I må gerne smide et like. Husk at abonnere. Så vi ses.